Good morning, snackies! I dag der sker der spændende ting. Jeg sidder lige og ser sådan noget workout noget her fra morgenstunden af. Mega spændende. I dag kommer der til at ske mega spændende ting, og jeg glæder mig så meget til at fortælle jer om det. Og I skal lige se min morgenmad, fordi... Jeg tror snart, jeg er vant til at se, hvad jeg får til morgenmad, men jeg kan aldrig få nok af det. Look at this. Min morgenmad i dag er grød med hindbær peanut butter. Og så caramel cream for body lab topping. Så er kaffe med karamel sirup i. Og så skal jeg huske at få min BCA om morgenen. Ej, I må seriøst undskyld, jeg er så morgengrim, men... Fuck mand, jeg har bare nyt at ikke skulle lave noget her i weekenden. Normalt så plejer jeg at arbejde. Jeg har bare... Jo, jeg arbejdede i fredags og i går. Altså, men jeg plejer ikke at have søndagen fri, så jeg nyder det bare mega meget. Jeg vil bare smutte i bad nu her egentlig. Og så vil jeg fortælle jer, hvad der skal ske i dag, når jeg kommer tilbage. Oh my god, det bliver for sindssygt. Jeg glæder mig så sindssygt meget. Prøv lige at se de her krøller, man får af det her hår. Så, for satan, så er det skuddet. Er det Shakira hår det her? Er det, tror jeg, hvis nok lige Shakira, Shakira. Oh baby, when you talk like that. Så facetimer jeg lige med min søster. Så sig lige hej. Hej. Vi skal være sammen i dag. Det glæder mig helt vildt til. Vi er ikke særlig tit sammen, fordi hun bor i Kolding, og jeg bor i Vejle. Nå, nu vil jeg tage noget makeup på. Så vi ses, når jeg ser lidt mere anstændig ud. Så fik jeg lidt make-up i hovedet. Det, der var hemmeligheden i dag, eller det, der skal ske i dag, det er egentlig, at I kender ham nok fra Paradise. Det er tyrker, hedder han. Han har lavet et nyopstartet firma med fitnesstøj. Det hedder Denki Sport. Jeg vil skrive det lige her. Og... det skal jeg så være ambassadør for, og det glæder jeg mig rigtig, rigtig meget til. Og jeg er beæret over, at det er mig, der skal ligesom vise hans produkter frem og reklamere med det på og bare træne med det. Jeg glæder mig helt vildt meget til at træne i det. Så han vil komme personligt forbi og levere det til mig, og det skal I så være med til at se. Det er for sindssygt. Men det bliver bare... monster nice, altså monster. Men jeg tænker, at jeg vil prøve at træne med det i dag. Jeg skal træne med min søster i Kolding, så tænker jeg, at jeg vil prøve det. Og så vil jeg give en sådan, hvad synes jeg om det, agtigt. Og jeg skal nok give 100% min ærlige mening. Altså hvis jeg ikke kan lide det, så skal jeg nok sige, hvis jeg ikke kan lide det. Og hvis jeg kan lide det, så skal jeg nok sige det. Am I hattes hooked? Jeg er ærlig overfor jer, guys. Okay, så Tyrker og hans kæreste, Anja, er her lige om lidt. Så jeg skal lige ned med P-kortet, som jeg altid skal jo. Og de holder endda ved siden af raceren. Halløj. Hallojsa. Hej. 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 Få lige en krammer. Ja, hej. Vi får lige den her i roden. Fedt. Lad os lige smide med. Og I holder simpelthen lige ved siden af raceren der. Er det raceren? Ja, det er raceren. Det er den blå, ja. Er det blå lige? Ja, ja, det er det. Og godt, jeg kan lave nogle ridser i den. Ja. Filmer den, rammer den. Ja, den filmer nu. Hej med jer. Mit navn er Tjerk Alissi. Og jeg er den glade stifter af Denki Sport. Et nyt fitnessbrand, som lige har ramt Danmark. Og vi er på vej til succes. Derfor har vi brug for jeres hjælp. Men lige nu er jeg sammen med Maria her. Hun får lige lov til at teste nogle modeller, som vi lige har lanceret her for ikke ret lang tid siden. Og så må vi se, hvad hun synes om dem, og hvad I synes om dem. Hvis I synes, at det her det er bare det fedeste, så smid en kommentar. Lad os lige starte. Ja. Skal vi lige se, hvad du har med? Lad os starte med de første modeller, vi har lanceret. Den pink her. Rigtig, rigtig Barbie. Yes. Den her kalder vi The X Top, fordi at den har sådan nogle flotte... Ja, vi kan egentlig lige vise den på. Den pink her, hvis man kommer tættere på, så kan man se, at der er sådan nogle lidt nuancer i den. Med lidt hvid grå. Og hvis man vender om, så kan vi se The X derfor. Fordi vi har et kryds her, det pinke. Og
som noget smart her. Vi har tænkt sådan, hvorfor skal vi vælge Denkisport? Hvorfor kan vi ikke vælge Nike? Hvorfor kan vi ikke vælge alt muligt andet? Men vi vil gøre det så personligt som muligt. Og for det danske design, så har vi gjort lidt ekstra ud af det. Vi har nemlig smidt et citat i den her. På stort set alle vores træningstop og t-shirts og bukser og shorts, som I kan se her. Vind inspiration på dem der, og for eksempel believe in yourself her. Grunden til, at vi har gjort det, det er fordi, vi er unikke på hver sin måde. Altså, vi er personer, vi skal inspirere folk, vi skal hjælpe hinanden med at nå til tops, eller man siger, så man ikke er så egocentreret. Derfor, sammen, så skaber vi noget helt stort. Lad os se her. Hvad synes du? Er pink din farve, eller? Jeg synes, det er mega nice. Jeg glæder mig så meget til at få at træne, men jeg skal træne mig i dag. Det bliver mega nice. Du kan også lige, hvis du kan få jer med at pakke den der op også. Mm. Og det er den i sort? Det er den i sort, ja. Kan vi se der? Wow! Sådan look der. At it! Ej, den er flot. Jeg kan faktisk godt lide det der med citatet. Det havde jeg egentlig ikke lagt mærke til. Nej, det er mega også lige, fedt. Vi går rigtig meget op i det, fordi vi vil rigtig gerne have, at det er mere end bare en træningstrøje. Prøv at åbne den her. Ja. Der er en, der er populær. Ja, jeg tager altså lige lyden fra. Yes. Nå. Den kalder vi for The Grey Silver Top. Mm. I kan garanteret gætte, hvorfor. Og der er også citat på. Der er også citat på op i nakken her. Mm. Be strong. Yes. Ej, den er mega fed. Yes. Wow. Og den passer sådan til alt mit træningstøj. Det er sådan den farve. Ja. Mega fedt. Og det der er rigtig fedt ved det her, det er, hvis du holder fat i den der ind, og jeg hiver her. Den er mega lækker stretchy. Det skal lige siges, vores træningstøj, vi er gået rigtig meget op i, hvilket materiale det er lavet af. Mm. Det meste er det lavet af polyester med noget elastan. Det vil sige, at der er den der stretch-effekt. Så man ikke føler, at det sætter sig helt ind til dællerne. Lige præcis. Mega fedt. Mm. Ja. Og så har vi taget en top med, som ikke engang er blevet lanceret endnu, som Maria har fået lov til at være en af de første, der kommer til at eje. Mm. Og det er The Blue. Vi har faktisk ikke fundet på et navn til den endnu. Ja. Skal lige se den, fordi det er også meget sådan, om vi kan flexe. Og det er en ryg. Det er rigtig sådan en til at træne ryg i. Yes, lige præcis. Den er sindssygt nice. Yes. Wow. Så kan vi egentlig lade jer derude være med til at bestemme, hvad den skal hedde. Ja. Yeah. Skriv lige noget i kommentarfeltet, hvad den skal hedde. Et lille hint kan være, at I kan bruge farven blå, og så som Maria sagde, rygtræning. Mm. Det kan handle noget om det. Lad os sige, at det navn, som vi vælger nede i kommentarfeltet, eller bare en besked, det får tilsendt sådan en her. Skal jeg vise den igen? Yes. De får tilsendt sådan en der, som en slags præmie. Ja. Så vi gør det? Jo, god idé. Yes. Hvad synes du om det? Jeg synes, det er mega fedt. Det glæder mig helt vildt meget til at prøve at træne i. Lige præcis sådan skal det lyde. Mm. Hvad synes du? Du kender, du har ikke set den for mig. Citat her også. Your only limit is you. Tro på dig selv. Man skal bare give den gas. Tro på dig selv. Bare køre på, du ved. Og hjælp med at inspirere folk, i stedet for, at det kun er en selv. Mig hele tiden. Men det der med at hjælpe andre til at nå deres mål. Alle starter et sted. Så. Og tålmodighed. Tålmodighed. Vejen frem. Ja. Det er vigtigt. Ja. Og ja, det var de første lanceringer her. Der kommer meget mere. Og til herrene, der følger med, I skal ikke få jeres nyt. Jeg har den her Denki Basic Gold Black Tee, som også har et guldlogo her i nakken. Denki skrevet med småt her. Og som jeg viser jer, believe in yourself. Og så har vi valgt rigtig fint med ærmerne, syningerne her. Sidder rigtig fint. Lidt strammere end normale t-shirts, men heller ikke for stram. Starter op som alt her. Kommer ned i en bred form igen, så man ikke føler sig helt klistret til. Det samme med shortsen her. Denki Sport. Shorts. Vi er gode. Citat her også. Tynd, lækkert materiale, så man kan squat. De er squat-proof. Hvad er det, vi plejer at sige? I kan jo hoppe ind på denkisport.com for at se meget mere, hvis det er. Ellers så smider Maria et link ned i beskrivelsen. Det gør det nemlig. Jo. Jeg tænker lige, at jeg vil prøve det nu her, så kan I lige se, hvordan det sidder på mig. Legs. Og ja, som sagt, så vil jeg smide det ned i beskrivelsesboksen. Et link til siden. Denki Sport.
kan I se alle vores modeller. Der. Vi tænker, der er lidt for hver en smag. Dadam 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 boy! Wow! Ej, den sidder fint! Sådan! Det er også en god indsats for en ryg. Yes, hvis vi lige retter den op her. Er det okay, hvis vi tager lidt til story? Mhm. Ja. På at sætte der, så kan man se hendes smukke tatuering også. Ja, ja. Boom! Lige så skal præcis. Man måske bare lige finde en sportsbh, der passer. Der passer, lige ja. Præcis. Vi laver en boomerang her. En boomerang? Stærk! Ja! Sådan, to gange Barbie'er. Maria. Nu skal vi have et lyserødt, ja. Yes. Da-dam, da-dam. Åh, oh, det var træt. Den har faktisk godt brugt sådan til hverdag også. Yeah. Det kan man gøre. Jeg sover ikke. Er det rigtigt? Ja. De er virkelig lækre og god kvalitet. Ja. Mm. Stærk, må du lige se den også bagpå der. Yes. Ja. Sådan. Boom. En 10 ud af 10. En 10 ud af 10. Åh. Oh. Det er godt. Det er vigtigt. Det er vigtigt. Ellers også sat op til det helt store udstyr. Prøv at se, ja. Skat. Hvordan du er i andre folks hjem. Sæt og sko det mindre. Hun er utilfreds med, at jeg bare stiller min sko der, når jeg kan stille den. Der var den. Yes! Wow! Den er altså også sygt fed, den ja. Her. Må vi lige se. Helt. Altså, den er sådan stretchy. Ja, den er stretchy. Mega lækker. Mega bum, og ryggen, den er lige præcis stærk. Husk nu, det er nu, I har chancen for at være med til at bestemme, hvad den blå, den skal hedde. Prøv at tænk, den som kommer med det bedste navn, kan prale med, at på hjemmesiden kommer det til at stå, hvad den rent faktisk hedder. Det er måske også nemmere at lige finde på et navn, når I kan se Maria, hun har den på. Kom nu! Yes! Wow! Jeg overvejer, at jeg skal træne ryg i dag. Ja, ja, ja. Motivation i tanken. Ja. Også stretchy. Den klæder dig virkelig godt, den der farve. Bare ikke lige med de her bukser, men ja. Nej, jamen det er de nye træningsbukser. Ja, ja, der er tights. Nye. Ja. Jeg skal lige trykke den. Ja, lige, og den kan op ad siden. Stærk. Ja. Hvis du bare lige tager en runde, så kan folk lige komme i tanke om, hvad de skal kalde den her. Mm. I kan jo sige, der er en elastik bagpå, farven blå, den giver sport, smuk kvinde, så I bestemmer. Men det var lige de fire modeller indtil videre, som vi har lanceret stort set, og der kommer meget mere. Hvis jeg holder den her, så kan jeg holde den her. Hun er ekstra motiveret i dag, du er også motiveret i dag. Yes. Du bliver motiveret af at se hende blive motiveret. Og jeg bliver motiveret af at se jer to blive motiveret over tøjet. Det er det, vi motiverer hinanden. Det er det, vi hele tiden vil. Du ved, den kan spørge motivation hele vejen rundt. Boom. Så nu er Tyrk og hans søde kæreste Anja lige gået. Og de var simpelthen så søde. Og jeg glæder mig så meget til at prøve det her. Og træne med det. Fordi det er simpelthen så god kvalitet. Og det lyver jeg altså ikke engang med, når jeg siger, det er sindssyg kvalitet. Så nu vil jeg skrive til Kolding. Og så skal jeg træne med min søster. Det glæder mig så meget til. Fordi hun er ikke vant til at træne. Hvorimod jeg er vant til at træne. Så jeg skal bare tæske hende igennem. Jeg er kommet til Kolding. Altså solen skinnede mega meget i Vejle. Nu skal du se her. Det er min søster og hendes ven. Ven. Se lige noget lortevejr, der er her i Kolding, altså. Og i Vejle, der skinner solen. Jeg kunne faktisk have blevet brun i Vejle. De griner af mig. Stop, mand! Jeg har min Denki bluse på. Det føles som om, at man ikke har noget tøj på. Altså, den er bare så lækker, og man ser brun ud i. What's not to like? Du skal ikke kalde mig mærkelig! Jeg er YouTuber, okay? Gør du? Nej, for jeg poster ikke videoer hver dag. Nej, næsten. Nej. Nej, det gør du ikke. Jo, jeg gør. Hvad, se? Hvad har jeg postet som den sidste? How to eat, eller? Cykler. Hvor lang tid? Du ved sgu ikke. Jo, Sarah. 10 minutter, eller? Nej, 20 sgu da. Okay, vi cykler i 20 minutter, fordi... Og det gør vi i steady state, som vil sige, at vores puls cirka er på
120-130 sådan under hele de her 20 minutter. Det er ikke, hvor vi skal have pulsen op, men bare vi skal have pulsen på det samme hele tiden. Husk i det, du læner dig frem, at du skal squeeze numsen så langt ind, du kan, for at få en god muskelkontakt. Denne øvelse går ikke kun ind og rammer din numse, men går også ind og rammer din quads, altså forlår. Derfor er det vigtigt, at du kommer langt ned, men også langt op igen. Derudover kan du træne din balance ved at så øve den her. Sara og jeg fik lige lyst til at træne lidt mave også. Den her er det vigtigt, at du husker at holde din ryg helt stiv og krummer maven godt ind. Husk at få hovedet ind så langt som muligt for at ramme hele din mave. What? Maria, hun tisker mig. Maria, hun snakker med vores mor. Ja, om aftensmad, sådan aftensmad. Hils igen. Jeg skal hils igen. Kig jer selv. Kys Bella fra mig. What the fuck? Kan I se den? Ja, ja. Jeg er bare lidt oppustet, fordi at jeg får flere kalorier nu, end jeg plejer. I denne øvelse er det vigtigt, at du går ind og squeezer din numse, så du kan mærke, at der er en god muskelkontakt. Dette går med ind og stimulerer dine glutes. Til sidst i min træning vil jeg gå i rask tempo på 6,5 km i timen med en god stigning, hvor jeg cirka har den op på 5. Nu får vi vores aftensmad, som består af en tortilla med noget oksekød med kikærter i. Kikærter er en super god proteinkilde til jer, der skal have protein. Så får vi lidt grønt til, som er spinat, noget løg, så er der rød peber og gulerod. Og så skal vi have den her dressing, som er sådan en kai mango dressing fra Bones. Mums. Det ser lækkert ud, hva'? Mm. Og jeg skal selvfølgelig have en monster til. Så jeg er lige kommet tilbage til Vejle nu, og jeg vil spise min sidste måltid. Bruh. Jeg vil spise min sidste måltid nu, inden jeg skal i seng, fordi jeg skal i skole i morgen. Og det er havregrød med proteinella og lidt peanut butter og så lidt te. Så jeg kan få min sidste kalorie. Men nu vil jeg sætte mig til at redigere vloggen, og så vil jeg gå i seng. Ej, jeg skal også læse noget lektier faktisk. Men ja, det vil jeg gøre. Tak fordi I så med i den her vlog, og husk at give den et like, hvis I kunne lide den, og hvis I vil se flere af mine videoer, så husk at følge med ved at subscribe. Hej hej!